Hvad så det alt sammen? Det her er første video her på Stur. Kanalen Enkelheden Stur. Enkelheden, det er ikke noget, der hedder. Men okay, nu prøver vi lige at sige det rigtigt. Hej og velkommen til første video på kanalen Stur. I dag spiller vi simpelthen noget GG Moded, tror jeg nok det hedder. Det var i hvert fald det banen hed her. Hvor du spiller, så at når du snakker ind, så får du opgraderet dit våben. Det kan I prøve at se nu, hvis jeg lige får en. Men imens så kan jeg snakke om, at jeg har oprettet en ny kanal og det. Så på den her kanal kommer det til at foregå meget Counter-Strike, fordi det er mit yndlingsspil. Og noget Minecraft. Hvem elsker ikke Minecraft? Minecraft, det bliver simpelthen bare med venner. Alle mulige random venner. Der er Minecraft selvfølgelig. Vi kommer til at have det sjovt i Minecraft, men Counter-Strike, der vil jeg tage det lidt mere seriøst, fordi det er sådan lidt svært spil. Svært. Ikke særligt. Men I ved godt, hvad jeg mener, den der spiller Counter-Strike. Det er ikke sådan, du bare lige kan gå rundt og nu skyder jeg alle. Vi har min lillebror i baggrunden, men det går faktisk ikke så meget, så jeg plejer altid at være god til sådan nogle baner her, men jeg ved ikke lige. Okay. Men som sagt, det er første video på kanalen, og den skal snart til at runde af. Så der bliver ikke mere i det. Det er første videoen her på kanalen. Håber I nød videoen. Smid et like, subscribe eller dislike. Jeg er ligeglad. Så længe I bare selv synes den er god. Så vi ses derude.